Jeg går til YouTube-kanalen. Mit navn er Lennie Hegaards Togkanalen. Her har vi IC-toget til Aalborg. Det er 52.66'eren. Med røde døre. 54.66 og 50.66 klokket sammen med 50.92. 54.92. 52.92 klokket sammen med 20.41 og 21.41 af IR4-tog. Nå, mit navn var Daniel Hegaards Togkanal. Husk at smide et like på denne video, ellers så ses vi bare i næste video. Mit navn var Daniel Hegaards Togkanal, herfra Odenses banevogn og togstation. Husk at like. Mit navn var Daniel Hegaards Togkanal, herfra Odenses banevogn og 2018.